kan jeg få et skrig? Jeg tror godt, vi kan gøre det lidt bedre end det. Endnu højere. Nu begynder det lige noget. Som I måske kan se, så elsker jeg Halloween. Og i år har jeg sammen med min nevø Johannes gået all in. Først så prøver vi mine 4 animatronics op. Jeg har mit fugleskramsel. Så har jeg en creepy pige på en gyngehest. Vi har en huntress, der hopper ud foran dig. Og så har vi det klassiske fugleskramsel, som passer på slikken. Derudover har vi selv lavet en mand, som står og ryster et hegn. Vi har lavet en skraldespand, som ryster, når der går forbi den. Og et skelet, som måske hopper ud efter dig. Vi har smidt det hele op i haven, men det ser egentlig ikke specielt godt ud, så lad os lige prøve at gøre det mørkt. Og så ser det væsentligt bedre ud. Vi havde over 800 børn forbi, så der blev givet en masse slik ud og en masse skrig. Derudover så er jeg klædt ud som Michael Myers, og min nevø han var klædt ud som Scream. Så det var en mega hyggelig aften, og her der er altså nogle af de sjoveste klip fra selve aftenen. Jeg ved ikke lige, hvorfor folk de går sikkert den, når de er bange, men den er åbenbart et hit. Men de nemmeste at forskrække, det var helt klart teenagepigerne, der gik i grupper. Stop it!
Det var desværre ikke alle, der blev forskrækket, når man potentielt prøvede at skræmme dem. Jeg håber, alle har haft en fantastisk Halloween-aften.